Jeg sætter lige min mikrofon op, fordi den er for lille, den er for lav til min krop. Ja, den er fucking flot, den står oprejst, ligesom et periskop. Den står og kigger ud over det hele, ud over horisonten, ligesom din so. Hun sejler rundt ud i en klump af benbrækkede knogler, der har fået med min devalt fucking sav. Jeg har skåret hende over, ligesom dig, din grimme pæve. Du... Sejt sagt, yeah. Ja, du giver hende ind på kassen. 1, 2, 3, så er det ligesom Peter Madsen. Ja, jeg saver hende over, flår hende over og smider hende i havet, mens hun sover. Ja, hele hendes familie kigger på hende, mens hun ligger deroppe i overfladen, yeah, yeah. Hun ligner bare noget lort, mens hun sover maden. Jeg putter hende ud over min morgenmad, yeah. Ja, jeg river hende i stumper og ligner krydderiet, ligesom hende der klumperen. Åh, oh, det er rigtig lækkert. Cornflakes på min mad sammen med Linda, yeah, P. Ja, mand, det handler om at gøre det med stil. Jeg tænder min kædesav og sætter hende til hvil ude i de evige jagtmarker. Hun er brændt af på Kattegat. Store bølger, ligesom var den solskins dag. Jo, hun glinser på bølgen blå. Hun er dog rød, hun er heller ikke så god. Hun har ikke nogen ben, så hun kan heller ikke gå. Ravn, tag den videre. Ja, de, alle de andre siger, at jeg er et svin. Men hende der, hende, hun hed fucking Kim. Ja, nu er hun blevet sad i stykker og ligger bare i oceaner uden mygger. Ja, hun ligner en fisk. Nu har de fundet armen fra hende, den er frisk. 1, 2, 3, den kan genbruges. Sådan er det, når sådan er, gør vi det i fængslet. Ja, ja, jeg prøver at stikke af. Ja, jeg knipper ind hendes bag. Ja. Fuck, det er jeg tænker på længere. Hver dag, jeg tænker på, hvordan det er, jeg skulle knippe hendes bag. Men det puslespil blev skilt for meget ad, da jeg var for fucked up. Jeg var rimelig glad. Den kædesav kørte rundt, og jeg fik munden på glæde. Hver kædesavs tand, det gjorde han til en mand. Den rev hende midt over, hey ho. Jeg gik vist fra forstanden. Ah! Gik fra forstanden. Sådan er det, når man er en rigtig mand. Når man gør det, som man kan. Ja, 1, 2, 3, det var toget. Hov, 4, 5, 6, hun fik ind på låget. Ja, den ramte ind i hovedet. Åh, det er jeg ked af, nu ser jeg, der var et små stykke sol. Åh, det blev en kælling. 1, 2, 3, lavet om til vælling. Kør det igen. Send til fucking tælling. Prøv at høre her, det var ikke min fejl. Den der låge var defekt, og nu er du død. Prøv at høre, jeg sidder inde. Hvad med dig?